Kan jeg få en kop kaffe, tak? Bare hurtigt, tjep. 20 hurtigt der. Jeg får pengene hurtigt. Tusind tak. Kom væk. Goddag. Goddag. Også. Sid ned. Tak. Nå. Det vi kigger efter på det her job, det er en, som sådan, tænker på andre end sig selv, som er sød mod sine kollegaer og ikke mindst kunderne. Og i dag så jeg en mand, som var det stik modsatte. Så synes du selv, at du egner dig til det her job? Selvfølgelig gør jeg det. Jeg er flink. Jeg tænker altid på andre mennesker. For eksempel det, du kommer og sagde, det er, når jeg er i bussen, når jeg ser gamle mennesker, jeg vil altid lade dem sidde foran mig. Jeg tænker altid på andre mennesker for mig selv. Så ja, jeg synes 100% jeg er egnet til det arbejde.